til. Det er Panagimus her, og det er med Kasper, som I kan se. Jeg har mit juleskin på, og vi spiller en på KitPP-serveren, som I kan se herude. Her har jeg fået mange flere kills, og ja, hvis min lyd er ikke særlig god, så er det fordi jeg er virkelig hæs. Jeg har helt søde. Jeg spiller 1.8, så hvis I lægger mærke til det. Så hvis I vil høre noget tv i baggrunden, så undskyld. Baggrundsstøj kender jeg virkelig. Og jeg kommer selv med min gift. Og mig herovre. Jeg nakker ham her på grund af aftersnæk på hæk. Au. Der var et eller andet, jeg blev skadet af. Ja, med gift. Det er lidt dumt at kaste giften ud, men hvis jeg gør. Jeg får ikke så mange kills for tiden. Fordi at jeg mister mange af mine skills. PvP. Og der læggede jeg lidt. Jeg burde faktisk ikke have. Jeg læggede bare. Hvis jeg er lidt stille, er det fordi jeg koncentrerer mig. Og der kommer de. Slowness, og så kommer de for groft. Første. Og han brænder sikkert op. Men ja. Ja, som I kan se, har jeg blevet lidt mere. Ja, jeg er lidt mere på YouTube, end jeg plejer. Det er fordi, at jeg har fundet en hurtigere måde for at uploade videoerne. Og det er ikke nogen. Det er fordi, at jeg brugte Frap til at optage. Men så vil det tage, fordi at det er en Java. Så jeg brugte virkelig meget lang tid, bare for at en enkelt video at lægge op. Så det var lidt nederen. Og jeg dør nu. Ja, det døde. Som I se, ryger min kills ikke særlig hurtigt op. Og når jeg får 1000 kills, så skal I glæde jer. Så går jeg helt amok med de ting, jeg har herinde. 1000 kills special. Og hvis jeg får 10 subs også, så vil jeg lave sådan en 10 subs special. Så kom så subs. Kom så sub. Subscribe, og hvis jeg ikke har sagt det, så er det Panagimus. Og jeg tror, jeg har sagt det, så det er lidt pinligt, så ja. Jeg har ikke tænkt på at købe nogle rank herinde, fordi at de koster jo mange penge. Så, men man får okay meget godt med gold rank, iron rank, redstone rank, guld rank, og lapis rank, og emerald, diamond og bedrock. Bedrock, det kan man sådan. Det er forskellige racer, og altid kan man vælge potion kit, og det er ikke noget, man skal købe. Det er bare noget, jeg ikke har. Jeg bare har. Og jeg får lidt kill her. Det var lidt kill. Men ja. Jeg skal ikke dø nu. Please lad mig. Som I ser. Hver eneste gang jeg får et kill, så dør jeg også selv. Så, ja. IP i... Nej, ikke IP-beskrivelsen. Det gider jeg ikke til. Det glemmer jeg sikkert også. Men hvis jeg har nogle tips til survival games, eller hvad nu for nogle games, jeg skal, eller mere KitPP, så skriv det ned i kommentaren. Jeg tager gerne mod lag. Jeg tager gerne mod okay, det er det bare mærkeligt. Okay, jeg blev IP'en, den kan lige vise her. Pause, hvis I ikke gider. Lige der. Det her er IP'en. Men ja, hej.